Hej. Ja, så har jeg været ude og købe en ny strikkering, eller strikkeramme, kan man vel kalde det. Som I kan se, så er den firkantet, eller lang. Og det vil jeg vise jer, hvordan man slår op på den her type. Jeg vil lige starte med at få den pakket ud. Som altid, så er der en nål med, og en pind. Sådan der. Så sådan en beskyttelseshætte på pinden, med en belag. Sådan. Ja, så har jeg mit garn her. Ja, det kunne godt være, at vi skulle have den her af. Herom bagpå, der er der også vist, hvordan man lægger op. Det står på engelsk. Så det er en forudsætning, at man kan engelsk. Så tager vi det her af. I og en pil. Der er der blomster alt muligt på den. Nå, jeg har sat min huller på. Jeg vil have lavet en lykke. Sådan. Den sætter jeg på herude i kanten. Som I nok kan se, så har den her sådan et anker, ligesom den anden runde, den har faktisk en derinde. Man kan nøjes med at strikke på den ene side, så hun bruger det ene anker, eller den anden side, så hun bruger det andet anker. Det jeg vil bruge begge rækker, og det jeg så strikker, det bliver ens på begge sider. Det vil sige, at der er ikke en ret, og der er ikke en vrang. Det er ens på begge sider. Og jeg vil prøve at lave et tubetørklæde mere. Jeg har haft lavet et, hvor jeg lavede den på strikkeringen, også selvom den var aflang eller flat stykke, den var ikke rundt. Men der var der en ret og en vrang side. Her kunne jeg godt tænke mig, at den er ens på begge sider. Så jeg sætter min lykke fast der. Og så skal vi til at slå op. Ja, når man skal lægge op og køre mod højre den der vej, så skal garnet på den nederste række højre om pinden. Herop skal den også højre om pinden. Det der er vigtigt, det er, at vi går imellem de to og går ud, sådan så det danner så den krydser garnet hernede. Så går vi hen til de næste, går højre om og krydser. Så der er kryds om hver pind. Det fortsætter vi med. Går igennem her, og så jeg går højre om pinden, ned til næste højre om pinden. Hele tiden går jeg højre om pinden, fordi jeg strikker mod højre. Eller lægger garn op mod højre. Hvis I ikke gør det rigtigt, så kommer det til at se sådan derud. Så kan I se, så kan garnet krydse. Så det er ret tydeligt, når man gør det forkert. Sådan der. Så er vi ved vejs ende. Så vi kommer ud her, og den skal krydse den dernede. Går vi rundt om den her
hen højre om den, så går vi lige ned. Men det eneste tidspunkt, vi går lige ned, det er enderne. Går rundt om den her. Krydser den. Og så går vi venstre om. Venstre, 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 venstre. Se, de ligger ikke ens, og det skal de heller ikke. Hvis de ligger lige over for hinanden, de to tråde, så er det forkert. De skal ligge sådan her. Så venstre, venstre, venstre. Venstre om pinden, fordi vi strikker mod venstre. Umiddelbart kan det godt se lidt forvirrende. Det er faktisk rimelig nemt, når man lige sådan finder melodien i det. Der hvor jeg lige skal bruge mine små grå, det er når vi når ned til enderne her. Sådan der. Så kommer vi ned til enden. Går vi op til den der. Går vi rundt om. Og tager den her ud. Så får der kryds, kryds. Holder den. Så skal vi i gang med at strikke. Og løfter den her henover. Lige snart den her er løftet henover, så sidder den fast, ligesom vi strikker den. Så løfter vi den nederste henover. I kan se det, at det danner sådan en fin lykke her henover arbejdet. Så skubber vi den lidt ned. Sådan, så der er plads til, at vi kan lægge op igen. Jeg ruller lige lidt i gang nu. Ja. Så skal vi slå garnet op igen. Og den her gang skal vi igen til højre, så vi slår højre om pinden. Højre om, og den krydser her. Og vi går højre om den der. Sådan der. Og den krydser. Og så kører vi over. Husk at lade være med at stramme det for meget. Krøller det hele ned i enden. Sådan der. Så. Og så vikler vi den der rundt om. Det er mere for holden, ikke? Så tager vi vores strikke, og så strikker vi. Når jeg selv sidder med det, så vender jeg den sådan her, når jeg skal strikke af, fordi det er en mere naturlig bevægelse at køre den den vej, end det er at køre den den vej. Men så kan I jo stort set ikke se noget. Så jeg vender den her. Den der. Ja, så er det at strikke hele vejen rundt igen. Så. Og nu står min hund og piver nemlig i haven. Så skal vi ikke bare sige, at nu strikker jeg lidt videre, og så vender jeg tilbage, når jeg har strikket et lille stykke, så I kan se, hvordan det ser ud. Og når jeg så har gjort det, så vender jeg igen tilbage, når den er helt færdig. Okay? Yes, men held og lykke med det. Det er ikke så svært, som det ser ud til. Hey. Det synes jeg er smart. Så er der ingen forside og bagside. Ret og vrang. Så til det her tørklæde, der er det en rigtig god ting. Og det krøller ikke herude i kanten, og heller ikke hernede. Kanten den er også rigtig fin. Det ligger rigtig fint der. Så det ser rigtig godt ud. Ja, så nu er jeg så langt med mit halsterklæde her. Jeg synes simpelthen, det bliver rigtig godt. Det giver et rigtig fedt mønster at strikke på den her. Så det er jeg rigtig glad for. Men nu skal den jo lukkes af. Og
Det har jeg heller ikke prøvet før, men jeg har læst, og jeg har tjekket den i internettet. Inde på YouTube, hvordan man gør. Så nu skal vi prøve det. Vi skal sørge for, at det her det er inden, hvor vi slutter, der hvor garnet det stopper. Så det betyder, at vi skal starte heroppe. Så man kan få noget af det her stof. Sådan. Så det vi starter med, det er, at starter for inden ved os selv. Vi tager den første af, går over, tager den næste af, og så trækker vi den henover. Det gør vi så igen. Så tager vi den der af, og den der af. Så tager vi den midterste først, og den næste. Ja, det er lidt bunket. Sådan. Ja. Så tager vi den her af, og den her af. Så løfter vi den midterste. Og den bagerste. Ja, det ligner der noget. Prøv igen. Den der. Og den der. Efter den midterste. Og den bagerste. Og det ligger faktisk rigtig pænt der. Så har vi den ene der. Midterste og den bagerste. Det er altså hele vejen hen. Sådan der. Jeg tror, jeg er ved at have fundet melodien. Og så gik det. Nej, det ved jeg, tror jeg. Jeg får det på din anden hånd, den sidder lidt skæv form. Jeg laver en lille klud her. Hvis man får fanget garnet ind mellem trådene der, så bliver det altså noget jusk. Sådan der.